herre Pimetta, hvad er det, der skal ske? Herre Pimetta, stolt tradition på BG. Det som festen indebærer, det er, at det foregår i lokalet, kun for elever på BG. Og så sker det, at der bliver udvalgt nogle tjenere, henholdsvis fra 1. G, som er både drenge og piger, som så skal servere på den her event for en middag, som fungerer for 3. G'erne. Så det, man kan sige, det er 3. G'erne og 1. G'erne, der er i spil til den her event her. Så nogle få MG'er også. Ja, så er der nogle overtjenere, som bliver valgt i et forsøg på at prøve at styre 1. G'erne lidt og prøve at få dem lidt i gang og sådan noget, eftersom de kan være lidt generet. Okay, så I to er udvalgt som tjener. Hvorfor sagde I ja? Fordi jeg vil rigtig gerne lære nye mennesker at kende. Jeg synes, det lød som en fed oplevelse og en god måde at lære nye mennesker at kende på. Vores forventninger de er vel ret høje i år, fordi vi har glædet os i lang tid til, at det er os, der blev 3. G'er. Jeg var med som tjener, Jonas Valsværk. Og lige sådan har jeg set frem til, at jeg en dag skulle hoste det her arrangement for 1. G'er. Jeg tror, vi ser frem til læringen. Den er en lille smule mere privat end selve festen. Ja. Det er en middag, som kun eksisterer for sig selv, i den forstand, at det er det eneste aften, hvor man får lov til at blive serviceret nogle hele 1. G-piger, uden at man skal have skolens ledelse indover, uden de skal bestemme, hvad der skal foregå. Det er 100% os, der bestemmer det. I den forstand, at skolen som sådan ikke har noget at gøre med det på nogen måde. Det er os, der bestemmer, hvordan det skal gå. Og derfor ser vi mest frem til, at vi bare skal have en hyggelig aften. Det er 1. G'er. Ja, også det. Og bare få en skide god aften og se et vellykket arrangement. Og hvad så det værste, der kan ske? Det er vel, at der er nogle af pigerne, der bliver for fulde. Ja. Får vi lidt dårligere, og de skal ringe til deres forældre. Hvad er jeres forventninger til aften? Bare en vild aften med en masse sjove minder, bare en vild aften af høje forventninger. Ja, vi skal servere og drikke øl, og jeg håber ikke vin, men ja. Eller den anden vej er, at forældre lige får en masse opkald fra forældre til pigerne, eller drenge til skyld, som vil vide, hvad det går ud på, og som er lidt utrygge, fordi de som nogle af pigerne også tror, at det hele skal være, vi døber med chokoladesauce og kaster madvarer efter, og jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det bedste og det værste, der kan ske? Det værste, der kunne ske, det var nok, at man blev for stiv, og man sådan skulle til udpumpning, eller det var sådan helt fucked. Og man lavede sådan nogle rigtig dumme ting. Det bedste, der kunne ske, det ville nok være, at man det ved jeg ikke, hvad det bedste. At man dukkede op på en 3. G. Det værste, der kunne ske, at man bliver alt for stiv og knækker sig og helt noget af det røver op. Har I så udset jer en speciel tjener? Hvilken forstand? Hvor så filmer du kommentarer på det? Ja, men vi vil selvfølgelig vælge en af, altså der er rigtig mange køn med i år, at vi glæder os til at skulle hilse lidt på dem alle sammen. Jeg glæder mig generelt set til at snakke med dem, jeg har ikke rigtig lige fået snakket med nogle af dem. Du har snakket med Sofie Alster, har du det? Det skal lukke godt. Jeg kunne få jer til at vælge en top 3 fra ledelsen. En top 3. En top 3. Altså det skal ikke være sådan nummer 1, 2 og 3, det må godt bare være 3. Ja, det er fint. Sofie Alster. Sofie Alster er god. Forholdsvis uberørt. Vi har jo vores søde for Lind, som har stået herovre, som vi er også meget tilfredse med. Vi har gået i skole med hende, så vi kender hende. Se hende blevet til en kvinde, hun er i dag, det er jo fantastisk. Sofie Ring har vi kender vi i skolen, er det ikke det, kender? Nej, jeg kender hende ikke sikkert. Sat selv på at score? Ja. Jeg ved ikke, om jeg satser. Nej.
Jeg kan faktisk ikke navne på så mange 3.G'ere, men der er ret mange af dem, der er pæne. Der er, de 3, der var ude og filme vores video, de var ret pæne. Eller der var en, der var ret lækker.